Hej som teknisk designer, og velkommen til video 5. Sidst da det var jeg lavede videoen, der sagde jeg, at jeg ville komme ind på at lave nogle vægge i forhold til vores skur. Det kom vi ikke ind på, men det vil jeg så gøre i den her video. Det første vi skal gøre er, når vi skal ind og arbejde med vægge, er at sørge for, at vi står på det rigtige plan, når det er, vi skal lave en væg. Og der går vi herover i vores project browser og kigger, der står vi på gulv. Og den måde vi ved, at vi står på gulvplanen, er, at vi kan se, at den er fremhævet med en fed skrift, og at jeg har fat i nogle vægge, og at vores floorplan herovre, den siger gulv over i vores properties. Det vi skal gøre nu, det er, at vi skal ind og tegne en væg. Så vi skal allerførst ind på vores architecture-fane, der ligger heroppe i toppen, og nævner vores build-gruppe, og så vælge wall. Den spørger, om jeg vil gemme projektet, da det er noget tid siden, jeg har gjort det. Og det siger jeg nej til, fordi ellers, hvis jeg gør det, I skal altid gemme, når den her kommer frem til jer. Men det er fordi, ellers så overwriter jeg en version, altså jeg overskriver en version, jeg skal bruge i forhold til, når jeg arbejder med jer. Så jeg siger bare lige annullere til den. Men det der kommer op her hos mig, jeg ved ikke om det er det samme hos jer, men det er en, der hedder Basic Wall facade elementer. Det jeg godt kunne tænke mig at komme ind med, det er, fordi det er nogle elementer, jeg skal ned og have fat i den, der hedder, vi kan tage den, der hedder Gyprox for eksempel, eller Gyprox XR95. Det jeg går ind og gør nu her, det er, at når jeg tegner min væg, når jeg starter nu heroppe, der kan vi se allerførst min base constraint på min væg, altså der hvor jeg starter med at tegne, eller væggen hvor den sidder fast. Det er på gulv, og det var også det vi gerne vil. Her der har den godt nok, siger den har en offset, altså den offsetter den med 280 mm, den skriver vi bare 0 på. Min top constraint spørger den så, og det skal være op til taget, og det skal den, fordi det var det vi har defineret, at det der vores tag det starter. Det vil så sige, at den får en højde her på, hvis du igen, på 2500 kan man se her. Til at starte med, når det er, man går ind og tegner i Revit, nogle gange så vil den også komme med den, der hedder, jeg går lige herop og siger, den der hedder unconnected. Hvorfor er den her ikke? Det er min top constraint, undskyld. Vi går lige ind på gulv igen, og så går vi op og vælger den her, og der kan jeg køre ned i bunden, op i toppen, og sige unconnected. Der vil den altid sætte den til 4000 mm, altså den bliver 4 meter høj væggen. Og det er sådan en standard ting, der er inde i Revit, at det er alt er 4 meter, når man ikke fortæller det, hvor højt det skal være. Men vi går ind og sætter den til den, der hedder tag. Bum, sådan der. Så det vil den gå ind og sige 2500 mm. Vi skal ikke opsætte den nå fra toppen, altså ligesom med bunden, hvor du kan sige, at den skal sidde 10 mm op for, eller 10 cm op for gulvet af. Så kan man også vælge her at sige, at den skal ikke gå hele vejen op til taget, den skal slutte 10 cm før eller 20 cm før. Men der går vi bare ind og skriver 0 på den. Nu går jeg ind og tegner mit hus, og husk, når det er I tegner, at I skal tegne inden for de pile, der er vores nord, syd, øst og vest elevationer. Så skal man altid tegne inden for dem. Og jeg starter simpelthen bare med at tegne en streg fra mit, så I kan se, fra højre, eller fra venstre mod højre. Det vil så sige, at når jeg tegner her, jeg tegner på den, der hedder Finish Face Exterior, fordi det er min udvendige, altså min Finish Face, som min færdige yderside, som det er, jeg tager fat i. Og det går jeg ind og tegner der. Jeg tror en gang til, sådan der. Og vi går ind, og der kan vi så passende gå ind og kigge i opgaven, og se, hvad er det vores udvendige mål er på vores hus. Den skal være 3500 gange 5000 mm. Så det går jeg ind og gør nu her. Så det var 3500. Så skriver jeg på tastaturet 3500 og trykker Enter. Så slutter den af derude. Så går jeg ned, sørger for at den er vinkelret, og I kan se den snapper automatisk. Der snapper den, og så står der så Vertical and Extensions. Og det vil sige, at den er vertikal constrained nu her, så den kun kan gå nedad. Og så skriver jeg 5000 og trykker Enter. Og det samme går jeg nu hen og gør
her nede, og der kan I se, nu snapper den, nu behøver jeg faktisk ikke at skrive noget længere. Nu snapper den op til min væg heroppe. Bum. Kan I se der, der kommer den der stiplede linje. Så der trykker jeg bare enter der, og trykker enter heroppe. Eller ikke enter, trykker på musen selvfølgelig, venstre musknap. Sådan der. Så har vi lavet vores væg til vores hus. Og det vi kan se nu her, det er, at nu har vi faktisk væggene. Jeg går lige herned på den, der hedder Detail Level på Medium, og sætter den til den, der hedder Fine i stedet for. Og det gjorde man hernede i bunden. Det har jeg faktisk ikke rigtig snakket om, det kan jeg lige komme ind på nu her. Hernede i bunden, der har vi vores størrelse, vi tegner i, altså 1-100, som vi tegner nu her. Der vil jeg gerne have, at I til at starte med at gå ind og trykke på den, der hedder 1-10. Og så zoomer der skete nemlig lige lidt der, og så zoomer vi lidt ind på den. Derudover så har vi den, der hedder Visual Style, den kender jeg også fra Inventor af. Visual Style, det er den, man kan gå ind og fortælle, om det skal være en wireframe. Altså hvis den kan jeg prøve at trykke på, men det er ikke noget vi får. Det er først i 3D, vi sådan rigtig kan se. Men der er en, der hedder Realistic, sådan så man kan gå ind og se det realistiske på tegningen. Det er heller ikke en, vi skal bruge. Den helt almindelige, vi bruger her, det er den, der hedder Hidden Line, sådan så vi kun kan se de linjer, der er synlige. Så vi kan se, så kan man allerede se nu her, at der har han lavet en skravering inden der, det er gipsgravering, og så er der så blankt inde i midten, hvor der så vil skulle være isolering. Men vi skal så ind og lave om på vores væg nu her, fordi vores væg, den skal ikke se sådan her ud, der skal ikke være 2 lag gips udvendigt og 2 lag gips indvendigt, og så stolper indimellem her med isolering i. Så det vi skal gøre nu her, det er, at vi skal klikke på væggen, klikke på den ene væg, som vi har lavet, og så går vi ind og går ind på den, der hedder op i vores Properties browser, der går vi ind på den, der hedder Edit Type. Så den trykker vi på, så kommer vi sådan en, der hedder Type Properties, sådan en browser, der kommer op her. Det vi skal huske altid, når vi går ind og ændrer på en væg, så er det, at vi skal kopiere væggen. Altså vi skal ind og lave duplicate, vi skal ind og lave en kopi af den væg, vi arbejder med. Så derfor så går vi ind og siger duplicate på den væg, og så kalder vi den noget helt nyt, så spørger den om et nyt navn til den, og der kalder vi den skur, bindestreg, og udvendig væg, udv.væg. Sådan der. Skur, udvendig væg og OK. Det der sker nu er, at jeg lavet kopi af den, som ligger og gemmer den gamle væg, den er der også stadigvæk, men det der skete nemlig, hvis det var, at jeg ikke trykkede duplicate, hvis jeg bare sagde rename, så ville jeg gå ind, og når jeg så skulle ind og ændre i væggen, så ville jeg gå ind og ændre på en eksisterende væg. Og så hvis jeg havde lavet en masse andre væg i mit projekt, så ville den også ændre på alle de væg, og det er jo ikke det, jeg vil. Men nu er jeg duplicated, når man kan se min skur udvendige væg, den er heroppe. Så skal jeg ind og trykke på den, der hedder Structure, altså jeg skal ind og arbejde med det strukturelle inde i væggen. Så der trykker man ind på den, der hedder Edit. Her, der kommer vi ind i en valgmulighed, den der hedder Exterior Side og Interior Side. Altså jeg kan sige, at det her det er lagene, vi arbejder med her. Her der fortæller den mig min totale tykkelse, hvad for en væg der jeg arbejder med, og hvad for en family der jeg arbejder med, og så hvor høj en sample height. Den skal man bare lade være, den sample height, det er simpelthen bare 3000, for den låser vi jo altid fast til enten tag eller et eller andet, når det laver den, så det behøver vi ikke at tænke på. Men det vi skal gøre, det er, at vi skal ind og arbejde med de forskellige ting, der ligger herinde nu. Og det vi kan se nu her, det er, at gypsum, alt det her, det vil foregå, det vil være på engelsk, alle de ting, der er herinde, så det er selvfølgelig lige lidt besværligt nogle gange. Nogle gange skal man lige have fat i en ordbog lige for at oversætte, hvad det er, det betyder. Men det man arbejder med, det er de her 1, 2, 3, 4, 5 forskellige, hvad kan man sige, faner, der ligger heroppe i toppen. Og den første, det er funktion, altså hvad for en function den har. Om det er en finish, eller om det er en structure, eller om det er en substance eller structure. Der er flere forskellige, der kan man trykke ved at markere den heroppe. Der kan man trykke, der kommer sådan en drop-down menu her. Og der kan man gå ind og sige, om det er en structure 1, structure 2, om det er et luftlag, om det er et finish 1 eller finish 2, eller om det er en membranlag. Vi går ind og arbejder med det, der hedder finish 2. Det vil altid være den, vi tager fat i, når det er vores udvendige. Her der har den gypsum, altså gips,
Det skal vi så gå ind og ændre, fordi det vi arbejder med i vores, det er, at vi har ikke gips på vores. Vi går udefra ind, som der kan se her, det er vores exterior side og interior side. Og det er ligesom sådan, man kan se, om det er, at man her der er det udvendige, altså det lag der er udvendigt, og så går man indad ind til det inderste lag herinde. Udover det, så har vi vores materiale, som sagt, som jeg snakkede om før, der kan man gå ind og vælge alle mulige forskellige slags materiale. Her der har man tykkelsen på det materiale, man arbejder med. Gips, det er 12,5 mm, det er simpelthen selv noget, man skal taste ind. Og husk, det er altid millimeter, man arbejder i her. Det vi skal ind og have på vores udvendige væg, vi skal have det, der hedder klinkbeklædning. Det er en træbeklædning, som jeg har valgt. Og der går man ind og skriver tykkelsen på den her. Jeg går ikke at ændre det endnu, det ændrer jeg først, når jeg har fundet det materiale, jeg skal bruge. Men her der spørger den så, om den skal wrap, altså om, når du laver en væg hen til den, om den skal lave det, om den skal tage fat i den anden væg, og det vil vi gerne have, den gør. Så derfor så har vi sat flueben i den. Og her den sidste, der har vi det, der hedder en structural material, altså er det en bærende del af det, vi arbejder med. Og det er det ikke. Altså vores gips er ikke den bærende del, men vores isoleringslag, som er inde i midten, hvor der også vil stå nogle stolper til at holde hele skelettet, det er vores structural, og derfor så er der sat flueben i den. Så det jeg vil gøre nu her, det er, at vi har en finish face, vi har den udvendige del, og det er vores træ, så jeg går ind og vælger, eller vores klink. Så jeg går ind og vælger, trykker på, det fik jeg ikke lige sagt, jeg går ind og trykker på material, så markerer man bare feltet, så kan I se, så kommer der sådan en lille bitte firkant med 3 prikker op i. Det vil sige, at jeg kan gå ind nu her, så kan jeg trykke på den, og så kan jeg gå ind og ændre det materiale. Lige i øjeblikket, der er det det, der hedder gypsum, altså gips plasterboard. Jeg skal ind og have fat i det, der hedder træ. Og det jeg kan gøre, det er, at jeg kan sidde og lede alt det her igennem. Der er rigtig mange materialer herinde. Det her, det er ligesom vores material browser, altså vores materiale browser. Og i stedet for at jeg bladrer alle de her ting igennem, så har man en smart valgmulighed heroppe i toppen. Der kan man søge. Vi kan prøve at skrive træ. Se om der kommer noget frem. Det gør der faktisk, der er 3 dørkarm og 3 dørplade. Men det er ikke noget af det, vi skal bruge. Så i stedet for en anden valgmulighed, man også har, så skal man begynde at søge på engelsk, men det kan også være lidt svært. Men så kan man trykke på den her heroppe under Project Materials All. Det vil sige, at det er alle materialer, den finder. Der kan jeg trykke på den, og så kan jeg gå ned her. Der får jeg alle de forskellige materialer, jeg arbejder med. Der er rigtig mange, og der vil jeg gå ned og vælge den sidste, der hedder Wood. Og trykker på den. Bum. Nu får jeg alle de træmaterialer frem, som det er, jeg skal bruge. Og det vi arbejder med i øjeblikket, fordi det er det yderste lag, det her det er plywood, det er for, krydsfiner. Men det jeg skal arbejde med, den jeg skal finde, det er door panel frame, desk, nej. Det er, jeg tager simpelthen bare den, der hedder siding. Og siding, det er udvendig beklædning på engelsk. Nu har jeg godt nok sagt, det er klink, men vi vælger bare den her, fordi det er den mest almindelige, man bruger. Herover der kan man så se, der får man nogle valgmuligheder. Det er shading, det er når man vælger at rendere sit billede, altså at lave en virkelig billede af, hvordan det kan se ud. Så vil det få den her farve her, når det er, man går ind på det. Overflademønstret, når det er udefra, at man kigger på det, der vil det ikke have noget overflademønster, som man kan se. Det er, hvis man simpelthen kigger på det i 3D. Det jeg godt kunne tænke os nu her, det er, at vi går ind og vælger et overflademønster på den. Og det gør jeg simpelthen ved at trykke herinde på der, hvor der står pattern, hvor der står none. Der trykker jeg på den. Og det jeg gerne vil have, her der kan man vælge, her der kommer sådan en, der hedder fill patterns. Så der kommer alle de forskellige mønstre frem, man kan arbejde med. Jeg skal egentlig bare bruge det, der hedder et horisontalt mønster. Altså vi skal have, fordi vores brædebeklædning, den skal gå den vej her, op ad vores hus. Så derfor så vælger jeg bare den, der hedder horisontal. Og så siger jeg OK. Og det der sker nu her automatisk, så vil den her horisontal, den vil komme ind nu her, når jeg ser det på mit overflade. Og mit cut pattern, altså hvis jeg skærer igennem materialet, så vil den få den her, den lader vi være som den er. Det her, det er faktisk min rendering, vi ser her, af hvordan det vil se ud, hvis man går ind og renderer i ens billede. Og herinde, det er simpelthen, hvor man kan gå ind og skabe nye materialer. Hvis det er det materiale, I leder efter, det ikke findes herinde, så vil man kunne gå ind og oprette et nyt materiale.
ved at trykke hernede på plusset. Det er ikke noget, vi kommer til at gøre i øjeblikket, eller lige nu her. Det kan være, det kommer på et tidspunkt, når vi skal